Alex, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite serie her. Sidste gang snakkede jeg om, at jeg ville ende serien, og det tror jeg også, jeg ville, men jeg tror alligevel, at jeg kan snakke med ham herinde først. Vi så ham sidste gang, og kunne ikke finde ud af, hvordan jeg får ham til at slås. Men jeg tror, det er ved at snakke med ham. Jeg har prøvet at research lidt. You're certainly brave to have entered this chamber. Skal vi blive ved med at snakke med ham? Begone, human, you serve no purpose here. Blive ved med at snakke med ham. Your presence annoys me. Do you not fear my burning aura? Okay, jeg har taget en spand vand med. Det kan være, vi skal have nogle flere af dem. Fordi jeg tror nok, at han hælder vand ud på gulvet. Eller han putter ild alle steder. Lad os prøve at se. I have nothing to offer you, fool. Leave me at peace. Perhaps you're ignorant. Do you wish to know who I am? Snakke. Kom nu. I am a sun spirit, embodiment of Aether's eternal daylight. As long as I'm alive, the sun will never set on this world. My body burns with the anger of a thousand beasts. No man, hero, or villain can harm me. You are no exceptions. Do not further insult me, or you will feel my wrath. Okay? This is your final warning. Leave now or prepare to burn. Jeg ved ikke, hvad der sker. Oh, shoot. Okay, så jeg har læst, at han skyder sådan nogle bolde efter dig. De der, tror jeg. Og dem skal man slå tilbage i hovedet på ham. Jeg kan ikke slå på ham selv. Så jeg skal ramme de der. Wow, jeg kan vide, om de gør skade på mig. Jeg ved ikke, hvordan man får dem til at flyve tilbage i hovedet på ham. Og han sætter ild på alting. Hvad er det der? Okay, jeg kan slå. Jeg tror nok, jeg kan slå på den der. Hvad er det? Au, lad være. Jeg kan ikke sætte ild ned. What? Eller sætte vand ned. Okay, en gang kan jeg, så forsvinder det. Okay. Det kan være, jeg skulle have haft noget andet med. Jeg har ikke ramt ham endnu. Jeg ved ikke, hvad for nogen der er, men jeg skal slå tilbage. Er det dem der? Okay, jeg kan i hvert fald slå på dem der. jeg skal huske at spise. Nu kommer der en lille en herovre. Kan jeg nakke ham? Du, gå væk. Hjælp. Okay, ham kan jeg godt nakke. Au! Jeg ved ikke, om det er dem her måske. Er de måske lavet af... Okay, de er måske lavet is. Ej. Jo, jeg ramte ham. Se, han mistede noget liv oppe i ham. Au. Pup. Så det kan være, at det er det blå, jeg skal skubbe tilbage i hovedet på ham. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan skubbe de gule. Der er en blå en. Lad os se, om vi kan få den. Nej. Jo, jeg ramte ham. Fedt. Okay, jeg tror ikke, jeg kan skyde på ham nemlig. Nej, se, de praller bare af på ham. Gå ikke. Kan ikke lide dig. Der er en mere af de der. Nej, gå ikke. Gå væk. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Måske lige på nat en boss. Der er en der. Hvor er han hen? Ej, næsten gik i stykker. Der er en mere herovre. Kom nu! Au! Hvor er de henne? Der er ikke flere. Jeg tror lige, at tage en ny af dem her. Bare lige hvis der skulle gå ild i mig. Der er en. Au! Kan jeg ikke slukke det her ild her? Okay, det kan jeg godt. Det kan være, at jeg skulle starte med det. Jeg har aldrig kæmpet den her kamp før. Så jeg ved ikke. Der er en. Au! Hjælp! Der er ild i mig. Kom nu! Au! Okay, spis. Nu er der to af dem der. Yes, jeg fik ham. Kan ild gå ud? Nej. Der er en mere. Dø nu. Okay, sådan. Droppede han? Jeg ved ikke, han droppede. Nå, det var bare penge. Okay. Så jeg tænker, vi skal kigge på et par små ting i dag. Inden vi stopper serien her. Jeg har en anden modpack, jeg gerne vil spille, så det er ikke fordi, jeg stopper med alle videoer. Jeg bare, tror bare, jeg vil stoppe den her serie. Der er ikke rigtig mere i den, føler jeg. Ej, næs. Okay, jeg ved ikke, hvor meget af det her klip ud. Det kan også være, jeg bare fast forwarder noget af det, hvis det tager lang tid. Lang spike. Au, lad være. Fik jeg den? Nej. Okay, nu er den væk, og nu skal jeg spise.
Der er en. Det kan være, jeg skulle have haft nogle regen potions eller noget fire resistance eller et eller andet med. Så hvis jeg ikke overlever, så kan vi måske prøve det. Men vi ved i hvert fald, hvordan vi kan gøre skade på ham. Jeg kan ikke slå på ham. Au, der var et eller andet, der sprang i luften. Gå nu, der er en. Nej. Okay, det går lige væk. Okay, vi fik gold key. Var det ikke en af dem, vi skulle have? Jo, så manglede vi bare bronze dungeon. Den ved jeg ikke, hvor er han. Jeg tror, jeg kom til at afbryde optagelsen lige da jeg fik ham. Hov, der er en kiste derovre. Og der er ingenting i, eller hvad? Skal jeg bruge den der negl? Nå, det var der måske også nede i den anden dernede. Det tjekkede jeg slet ikke, da vi nakkede hende der. Gravitar Gloves, Iron Bubble. Ingen anden som valgte det her, det er for noget. Der er ikke mere i den nu, men jeg brugte min nøgle. Okay, men vi fik ham. Det kan være, at hvis jeg gør det samme med hende der, at vi så får en nøgle af, men pyt nu med det. Det kan også være, at vi kan hente nøglen. Jeg tror faktisk, jeg har den på mig stadigvæk. Der er jeg. Så hvis jeg nogensinde finder tilbage til, til min portal, det er ikke det her tempel, det her det er et andet tempel. Jeg har fløjet rundt i lang tid, fordi jeg leder efter en bestemt blomst, som angriber dig. Den der kamp, den tog for øvrigt voldsomt lang tid. Jeg har nok klippet langt det meste af det ud. Den tog nok 20-25 minutter eller sådan noget. Jeg leder efter en bestemt blomst, som angriber dig, fordi vi skal bruge bladene fra den blomst, og jeg kan ikke finde den nogen steder. Jeg har fløjet rundt i... Før jeg kom over til ham bossen der, så fløj jeg rundt, nok rundt i en halv time og lidt efter de der blade. Eller de der blomster. Det er nogle blomster, som skyder på dig, når du kommer i nærheden af dem. De skyder sådan nogle poisonous arrows. Giftige pile. Og så når du slår blomsten ihjel, så dropper den nogle bestemte blade, og de blade skal du bruge til at fodre den der lille mora, vi fik sidste gang. Den der lille fugl. Så den vokser op, eller så bliver den ved med at være barn, eller så dør den af sult. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg kan ikke finde de der blomster, der angriber. Så jeg tror bare, jeg fortsætter med at flytte rundt og se, hvad jeg kan finde ud af. Og så må vi se, om vi kan nå noget andet i den her video. Så der er masser af dyr, men der er ingen af de der blomster. Det
Meget underligt. Nå, jeg fandt ikke de der blomster, men jeg fandt det her tempel igen, hvor vi slås med hende der dragedamen, eller hvad hun var. Jeg vil bare lige se, om der var en kiste herinde et eller andet sted. I den anden kamp, der åbnede en dør, da vi slog bossen ihjel. Og måske er det hernede. Okay, okay. Lad os prøve at se, den har vi herinde. Det så jeg ikke sidste gang. Og der var ikke nogen af jer, der sagde det, så lad os prøve at se. Valkyr, gummi. Det er god mad. Og flere ting. Okay, så det så vi så ikke sidste gang. Fint nok. Den sidste boss, det er en, der hedder en slider. Jeg har ikke fundet ham. Jeg ved ikke, hvordan jeg finder ham. Det er heller ikke sikkert, det er særlig vigtigt, at vi snakker alle bosserne. Det var bare være sjovt, hvis vi lige kunne afslutte med at finde dem alle sammen. Men jeg tror, jeg vil lige smutte tilbage, fordi jeg mener, min portal den er lige hernede et eller andet sted. Hvor var den var henne? Jeg så den lige før. Derovre. Så vil jeg smutte hjem, og så må vi se, hvad vi ellers skal finde på. Der er lige en mod, jeg synes, vi skal se på, inden vi stopper her. Og det er den, der har med de her penge at gøre. Fordi nu har vi samlet en masse af dem, så næsten synd ikke lige at kigge på dem. Så det er fra en mod, der hedder Village Box. Village, den her. Der skal man starte med den her mailbox. Papir og oak plank. Det må vi kunne klare. Paper. Fordi så tror jeg nemlig, man skal starte. Man skal lave en postkasse. Boop. Sådan. Og den skal vi så stille et eller andet sted. Jeg starter på en ø herude. Hvor der er godt nok mørkt hoved. Nu lige sætte en fakkel der for nu. Så tænker jeg, at vi kan lave en postkasse, der står. Lad os bare sige, den står, og nu regner det. Og det er nat, og det regner, og det er bare, det dur slet ikke, når man optager videoer. Det bliver dårlig kvalitet på YouTube, på grund af den måde, den komprimerer videoerne på. Her skal vi så, skal vi lave nogle af de her breve her. Hvor er de henne? De her. Invitation. Papir, ink og feather. Det burde vi kunne gøre. Så paper. Paper. Ink og feather. Og dem skulle vi lave på hvilken måde? Lad os se. Sådan en der. Invitation. Godt. Den kan jeg så smide herind i. Yes. Shift-klik den ind i, og så kan vi se invitation. Så tager vi lige nogle stykker ud. Så smider man en af de der invitationer i postkassen. Boop. Og så dukker der en NPC op på et tidspunkt. I mellemtiden er jeg ved at bygge nogle huse her. Jeg tænkte, det kunne være sket at lave et eller andet. Har vi noget? Har vi egentlig noget brick? Vi har dem her. Kan vi lave dem til et eller andet? Kan vi lave dem til? Skal vi lave sådan her? Det kan vi godt. Så lad os lave nogle af dem. Og så på et tidspunkt, så får vi at vide i chatten, at der er kommet svar på vores brev. Og så kan vi gå over og kigge, hvem det er, der er dukket op. Og der er nogle forskellige NPC'er, der kan dukke op. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor mange der er. Jeg prøvede det kort i den serie, jeg spillede off-cam, før jeg startede på den her serie. Så jeg ved ikke helt, hvad det er, der kommer til at ske. Okay, og så kan vi bare lave sådan her. De behøver ikke at være køn jo. Det er jo bare lige midlertidigt. Men jeg ved bare, at de skal have nogle huse. De der gutter, der dukker op. Ellers så fungerer de ikke, hvis man kan sige det sådan. Så, væk med den der. Sådan. Og og så skal vi have en dør i. Dem har jeg også lavet nogle af. Der. Og så skal vi lige have en fakkel herinde, så de ikke bliver mørkeret, eller hvad man skal sige. Har vi fået svar endnu? You have nothing in the mailbox. Jeg tror ikke, jeg kan sende en mere. Nej, you already sent an invitation. Så, you have received new mail. Og den fløj op, og vi greb den heldigvis. Mail from Clint. Hi, Slice DK. I'm so tired about the current life and looking for a new place to live. Could I become a villager in your village? Clint, approve. Clint has arrived. Hooray. Hi, Clint. Okay, så vi højreklik på ham. Vi kan ikke trade med ham eller upgrade ham endnu, men vi kan sige, at han skal følge efter os. Okay? Så kan vi sige, at han kan få lov til at bo i det her hus herover. Så skal vi gå herover. Og så skal vi sige højreklik, og så vil vi sige set home here. I love my new home. Nu kan vi så trade med ham. Og ham kan vi købe æbler af. Lad os prøve at se, hvad vi skal, hvis vi giver ham nogle penge.
Okay, 21 æbler. Det var fantastisk. Det var lige, hvad vi stod og manglede. Kan vi købe andre ting? Vi kan købe æg. Hvad så nu, vi har handlet? Opgraderer du så? Eller, han har et udråbstegn. Har du en quest? Trade, upgrade, follow me. Hvad? Oh, det er et new quest. I'd like to requirement. Han vil have en cooked chicken. Det tror jeg godt, vi kan klare. Chicken. Han skulle bare have én cooked chicken, skulle han ikke? Quest complete. Og så fik vi 4 penge af ham. Nice. Tak skal du have, Clint. Hvad kan vi så trade mere nu? Det kan vi ikke. Kan vi upgrade dig? Så skal han have, han er villager. Så kan vi opgradere ham til en, hvad er han nu? Iron hoe. Kan vi lave en iron hoe? Iron. Jeg har ikke nogen af dem, så det er okay. Hey, han lukkede mig ind. Hvor uhøfligt. Okay, lad os prøve at lave en hoe. Og så ville han have nogle penge, så det var bare pinden. Lad os lige hente nogle penge herovre. Vi har masser af dem. Sådan. Clint, vi kan lige sende en ny invitation, mens vi går og arbejder på det her. Hallo! Tryk på den der. Sådan. Og så siger vi upgrade. Så skal han have en egen hoe og penge. Og så kan jeg upgrade ham til en peasant, og lige nu der er han bare en villager. Okay? Så en upgrade fra villager til peasant. Hvad kan vi så gøre ham til nu? Så kan vi gøre ham til en florist. Gather florist. Orchidist. Produce fruits. Take care of animals. Provide sea products. Farmer. Cook assistant. Process food materials. Okay. Så vi vil opgradere dem på den der måde. Og ved du kan få nogle andre ting. Du kan få en banker, hvor du kan lave dine penge om fra en slags penge til en anden. Lad os lige putte alt det her væk, vi ikke skal bruge. Sådan der. Det er vist godt nok. Og så burde der dukke en ny en op der. Lad os lige se, hvordan det går. Hov, you received a new mail. Nej, og grib. Og det er fra Jacques. Jeg hørte you, blablabla. Okay, du må gerne flytte ind. Hvad er du? Hej Jacques. Follow me. Du kan få det her hus her. Kom herind. Set home here. Aha, så kan vi trade med ham. Og han er også villager, og vi kan så opgradere ham til... Har han en quest? Har du en quest? Jeg ved ikke, om vi skal quest med ham før. Trade. Og han har det samme. Hvad har han ellers? Upgrade. Peasant. Worker. Banker. Så der er den der banker, der ham fandt jeg tidligere. Engages in studies. Exchange currency. Produces tools and weapons. Okay, det kan være, hvad skulle han have for det? Upgrade. Peasant. Så skal han også have en iron hoe. Det var fantastisk, vi smed det hele væk så. Lad jeg den overhovedet en iron hoe? Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Iron, det gjorde jeg ikke. Det var fordi, jeg er et geni. Sådan. Og stik. To af dem. Og hvad var det, han skulle have efter det her? Det kan være, vi skal lære den her. Ej, det er ligegyldigt. Jeg tror, vi vil være færdige. Lad os se. Nej, du skal ikke lukke døren her. Upgrade. Den der og den der. Og så bliver han til en peasant. Og hvad skulle vi så upgrade for at få ham til at blive en florist? Nej, jeg kunne ikke få ham til at blive en banker. Det kan være, jeg skulle gøre det direkte. Det kan være, at det kommer an på, hvordan du opgraderer dem. At hvad de så bliver, hvis man kan sige det sådan. At hvis jeg opgraderede ham direkte til en banker, så var han ikke blevet til en peasant, ligesom ham der. Hvad med Clint? Clint, han har flyttet den her om bagved. Hvad laver du, Clint? Han er faret vild. Okay. Men her kan du så... Jeg ved ikke helt, hvad de kan gøre, men I kan se i den her... Der er forskellige ting, du kan få. Jeg kan ikke craft nogle af alle de ting, der er herinde. Du skal handle dig til dem alle sammen. Så der er nogle mad, og der er nogle våben og armer og sådan noget. Så hvis man ikke har andre måder at få nogle af de her ting på i en modpack, så er det måske en cool måde at gøre det på. Men jeg vil bare lige vise jer det, hvordan det fungerede med det der, den der village box der. Ellers så tror jeg faktisk ikke, der er meget mere. Vi har masser af det der. Og han er da blevet stor, er han ikke? Hallo? Lille ven, du er blevet stor. Til dig også. Yes. Okay, men jeg tror simpelthen, at jeg vil stoppe her. Tusind tak, fordi I kiggede med på den her serie her. Det har været rigtig sjovt, også for mig. Jeg kan godt lide det her. Det var lidt anderledes måde at gøre det på, at vi brugte EMC i stedet for, at vi skulle grinde alle tingene. Og så fandt vi så ud af, at hvis vi byggede de her guld nogle her, de her energy condensers her, så ville det ligesom
så er du ligesom løst opgaven, hvis man kan sige det sådan. Der er masser i modpackene nu, så hvis jeg har lyst til at prøve den, så kan I finde den på Twitch Launcheren. Bare søg på navnet på modpacken. Så jeg vil stoppe for nu. Næste video bliver nok fra en ny modpack, så det kan I glæde jer til. Det gør jeg. Tak fordi du så med. Pas på dig selv og hinanden. Og så ses vi næste gang. Hej hej.